Yeah, well, so no swimming here. It's a bit slow. No swimming here, if you want. Yeah. We have. That'll be no, thank you. Alligator. Over. Fiskemester. Lærling fiskemester. Og kvindefiskemester. Og vi har vandet, vi fisker i. Og fiskestængerne, vi bruger til at fiske med. Vi er i Udon Thani i Thailand. Lidt uden for byen her. Vi kan se her, vi har fiskestænger. Et rigtig fornuftigt, kraftigt grej. Ejeren her er fra England og taler thai og taler engelsk og har åben her nogle dage. Og hans kone, så var det klar. Og vi har noget fiskefrøer. Vi har englænderen her, han siger til os, vi har forskellige... different kind of fish, a lot of fish, about 30 kind, different 45 forskellige slags fiskearter har vi her, og Johnny han er fuldstændig vild med at komme i gang med at rykke nogle af dem op i det vand her, for nogen på grillen, but not nobody can take the fish up and barbecue it, no. Det er kun fiskeri sportens skyld, og så tilbage i vandet med fiskene igen. Det bliver sat i igen, ja. Hvor store var de fisk, I trak op? Jeg så på en tidligere video her i dag. Ja. Jeg tror, den jeg havde en 11-12 kilo. En 11-12 kilos fætter. Rødhalemalle. Hvad var? Rødhalemalle. Rødhale? Redtale. Okay, redtale fish. Det er et lækkert område, han har her. Johnny han er allerede begyndt at spørge ham af, hvad han skal have fra det sted her.